mange skønne billeder. Jeg har næsten aldrig været på Fyns Kunstmuseum. Og det er jeg så nu. Hvorfor tror I, at kunstneren har valgt at gøre det på denne måde? Fordi jeg synes, det ser flot ud, og det gør det mere fedt. Han elsker at male. Og han prøver at gøre sig kreativ. Fortæl mig, hvor du kommer fra. Du ser ond ud. Hvorfor synes du, han ser ond ud? Synes jeg bare. Med øjenbryn. Med øjenbryn, ja. Er det sådan, han ser ud? Ja. Jeg synes, alle billederne er så flotte. Der er ret mange, som der ligner, at de er rigtig levende.